Jeg vil i dag vise dig, hvordan du kan fjerne hår i næsen på dig selv. Når du fjerner hår i næsen, så går vi ikke ind og kigger så meget på groretningen. Det handler faktisk bare om at få fordelt sugarringen rigtig godt op i næsen og få fanget de hår, der er, så du får smurt det godt på. Hvert næsebor deler vi op i 2 sektioner, så vi tager en side ad gangen, og det prøver jeg at vise dig. Jeg bruger altid denne her ansigtsspartel, som vi sælger på vores webshop som ansigtsspartel. Ligesom jeg plejer, så tager jeg en lille kugle sukkervoks på spartlen, sætter herude for enden, og så begynder jeg ellers, nu skal vi finde ud af det her, når det er spejlvendt, og fordele sukkeret godt op i næsen. Og jeg tager sådan 1/2 af gangen, og får arbejdet sukkeret rigtig godt op. Jeg skal lige have den til at knække over her en gang. Så lægger jeg en strips på, og trykker godt fast, og trækker ud. Jeg fortsætter over i den anden halvdel af næseboret, og fordeler sukkeret rigtig godt, så jeg får fanget de hår, der sidder heroppe, og jeg kører både lidt op og lidt ned. Så jeg til at knække, sådan der, og lægger en strips op i næsen. Og nu skal jeg lige finde ud af det her. Når det er spejlvendt, det er altså ikke så nemt. Jeg trykker den godt fast og rykker ud. Og prøv lige at se her på resultat. Kan I godt fornemme det? Jeg fortsætter over i det andet næsebor, men simpelthen så du tager den ene halvdel og den anden halvdel. Og husk det her med den lille sukkerkugle, så du får fordelt sukkeret rigtig fint over i den ene halvdel af næsen, eller af næseboret, og lægger en strips ind på, og trækker ud, og får fjernet alle dine næsehår. Det sidste. Bruger bare den samme strips. Får lagt den over i det andet næsebor. For eksempel at se, når jeg trykker den lige godt fast der, og får trykket ud. Sådan der. Det kan I gøre på jer selv, og I kan gøre det på jeres mand eller veninde, eller hvem I har lyst til at hjælpe med det. Tænk virkelig over at fordele det op i 4 halvdele. Tag stille og roligt en side ad gangen. Få fordelt sukkeret rigtig fint op i næsen, så I kan forestille jer, at næsehårene bliver klistret godt ind i det her sugarring, så de hænger fast. Og træk dem ud med en strips. Så er det altså klaret.